Halløj, velkommen til en lille gennemgang af Monza, som er ikke en hurtig lap, men det er en referencelap, kan man sige. Den bliver 2 minutter, og lad os bare komme i gang ned ad langsiden. Vi giver den fuld gas ned ad langsiden indtil her. Bremser omkring imellem 200 og 150 meter skiltet, vil jeg sige. Eller måske ved 200 meter skiltet. Var det faktisk. Jeg skal lige se igen. Jeg tror, det var ved 200 skiltet. Ja. Så der var fuld gas. Cirka 265 km i timen, og så bremser vi ved 200 meter skiltet. Ned til første gear. Og igennem chikanen. Sørg for at dreje nok, så vi kan ramme den venstre ponton herovre, så vi kommer fri af den der orange. Det er jo bedst, man overhovedet ikke rammer den her, men nu rammer jeg den lige lidt med venstre hjul. Men det går lige, og så kommer igennem på den måde. Og det bedste vil være, hvis man kørte helt fri af den, og så kom helt over til højre her, i stedet for, ja, lidt for langt til venstre, vil sige. Man kan godt komme lidt længere over til højre, og så dreje ind. Så vil man få en bedre vinkel på den. Men så bare sørg for, at man ikke skrider ud her, og så kommer ned ad langsiden så hurtigt som muligt. På acceleratoren. Giv den gas. Og hernede, når vi kommer ned til de her skilte, så bremser vi cirka 200 også, tror jeg. Check. Ja, det er der omkring lige mellem 150 og 200 skal vi starte med at bremse hernede. 245 km i timen. Og det vi sigter for her, det er ikke at ramme her. Det er, at vi vil gerne ramme, vi vil faktisk gerne køre over her. Det bedste vil være, hvis vi havde venstre side af hjulene på den her side af den gule ponton her, og så højre side på den anden side, så vi ikke får penalty. Og samme her, som jeg gør det rigtigt her. Og køre henover. Så vi skal hen, så vi kan køre lige henover de der gule. Uden at få penalty selvfølgelig. Og så bare give den gas ned ad langsiden. Herop ved langsiden, så kører vi ned. Bremse her ved 50 ned til 3. gear, og så justere farten, som det passer. Vi skal ikke længere ned end 3. gear på det her sving. Men pas på, det kan være meget nemt, især med de dæk vi kører på. De er jo ikke super meget grip på de her sportsmediums, så det er vigtigt, man passer på med at give gas her. Altså bare slip speederen egentlig det meste af svinget. Og så jeg slipper her. Og så giver jeg den gas nu. For ligesom at komme fremad. Hernede bremser vi igen ved imellem 2 skilte. Mellem 100 og 50 meter skiltet. Og her skal vi ned i andet gear for at komme igennem det næste sving. Ellers så får vi simpelthen ikke... altså hvis vi bliver i 3. gear, så er det meget svært at komme igennem her. Men man kan godt blive i 3. gear også. Men... jeg vil sige, at man får bedre fart igennem svinget, og bedre fart ud af svinget også i andet gear. Så lige komme ned. Så lige igen her. Lige ned og ramme andet gear, og i den gas, og så op i 3. gear igen. Og så ned ad langsiden. Så når vi kommer herned, der tror jeg, vi skal bremse igen ved 200 meter. Simpelthen fordi dækkene er så dårlige, så bliver vi nødt til at bremse tidligt. Så vi kommer ordentligt igennem her. Hernede skal vi ned i andet gear. Og så i 3. gear igennem her. Der skal vi passe på, når vi kommer ud af den sidste venstre sving her. Der er det meget nemt at komme til at give for meget gas her og komme ud, og så ramme over til højre i svinget her. Så pas på, og hold bilen i et fornuftigt tempo.
det er cirka 150 km/t, så kommer man sådan okay igennem, uden at flyve helt af banen. Jeg var også lige ved der. Så ned ad balance. Jeg prøver lige at gå igennem det her sving igen. Den her kombination. Så når det kommer ned ad langsiden her, det er vigtigt, at vi får bremset ned, så vi kan komme ordentligt ind, få en ordentlig vinkel ind igennem. Jeg drejer egentlig et fornuftigt tidspunkt her, og der kan du også se, at jeg er nede i andet gear, for at få bilen til at dreje nok. Og så op i tredje gear her, hvor vi svinger, og så ind på langsiden. Den er rimelig tricky, den her kombination, vil jeg sige. Så det kræver lidt træning at få det ramt. Hernede bremser vi igen tidligt, 150 meter. Ned i andet gear for at få rotation i bilen og få bilen rundt i svinget. Så op i tredje gear og videre, fjerde, i den gas. Her, der kører jeg ind til højre for ligesom at skære svinget lidt af, så vi ikke skal køre hele vejen ude i venstre side, hele vejen hen, så vi sparer lidt distance her. Det er sådan set den eneste grund. Og så bare hold den. Nu hopper den helt tilbage. Ja, så holder vi den på en vinkel, sådan at den rammer cirka der, hvor vi gerne vil hen. Og vi ikke sparer noget tid på at dreje ud til venstre eller gøre noget andet. Så vi kører bare en lige linje herfra, og så hen til, altså ud til venstre side af vejen, hvor vi skal hen og bremse ned til chikanen igen. Så det er egentlig det, der er vigtigt. Det er vigtigt at få bremset ned i de hjørner. Og især i chikanen, der er det vigtigt at få bremset der ved 200 meter mærket. Og så bare komme hurtigt ud af svingene også. Så få en ordentlig vinkel igennem svingene, ned i andet gear. Igennem svingene. Vi kan lige kigge chikanen igen. Fra starten af. Her bremser vi 200. Ned i gearne. Ned i første gear faktisk. I chikanen. Og så igennem den. Og det er vigtigt, at man får, især her i starten af chikanen, at man får ordentligt drejet ind. Fordi hvis man ikke får en ordentlig vinkel ind her, så er det også rigtig svært at komme igennem det næste sving. Det venstre sving her. Altså jeg får en meget, meget skæv vinkel her faktisk. Man kan godt gøre det bedre end det her. Jeg kommer lige igennem. Men det bliver også nødt til at blive her i første gear. Jeg er sikker på, at hvis man får en ordentlig vinkel, så kan man faktisk dreje ind her i første gear, og så komme helt over til højre. Så hele herover, der vil det være optimalt. Og så begynde at dreje ind til venstre i første gear, og så skifte op til andet gear hurtigt, og så kan man komme hurtigere ud, end det jeg gør her. Men jeg venter med at skifte til andet, før jeg kommer derhen til. Så der er i hvert fald, som sagt, så var den her lap ikke en hurtig lap. Jeg tror sagtens, man kan køre en hurtigere lap end det her, men det er med til reference og lige for en gennemgang af banen.